ho, ho. Rigtig glædelig jul, eller nærmere rigtig glædelig baghjul. Det er blevet anden juledag, 26. december. Jeg sidder her og slapper af i fleecetrøje og skægstube og nyder oven på alt det gode mad. Lige at få et lille break. Jeg vil lige fortælle om et projekt, som jeg vil gå i gang med på bidblog sammen med dig, som jo jeg viste dig lige før. Jeg har en lille pakke her, som jeg har fået fat i, og den skal vi få noget meget sjov ud af i formentlig først 2017. Og vi fjerner lige juletræet her, så vi kan se, hvad der er i pakken. I den her pakke, der er nemlig ikke decideret et Apple-produkt, men noget, vi kan bruge sammen med sammen med Apple. Og det bliver spændende at se, hvad jeg pakker ud nu. Det er ren hygge. Inde i den pakke her, der er der nemlig en Raspberry Pi 3 computer. Det er, hvad kan man sige, jeg tror det er model 3, model B, udgave 3, og den kom på markedet her i februar 2016, og gav videre, om der kommer en her i 2017. Ja, det ved vi jo ikke, men så må vi jo se på det på det tidspunkt. Sådan en lille skid her, på størrelse med et spillekort. Det er en full-blown computer med 1,2 GHz processor og 1 GB RAM, som med wireless eller med Wi-Fi og med Bluetooth indbygget i på et lille bitte printkort. Og den kan vi få meget, meget sjov med på bidblog. Og hvorfor nu det? Fordi det er jo ikke et Apple-produkt. Nej, det er det ikke, men du kan finde på nettet rigtig mange byggeprojekter, hvor man har taget sådan en Raspberry Pi her, og så har man lavet HomeKit-produkter, så at sige. Man har fået den her til at styre lyset, åbne garageporten, tændt for kaffemaskinen og alt muligt andet, og ovenikøbet gjort det med Siri-kommandoer. Sådan en Raspberry Pi er blevet en utrolig populær lille computer i uddannelsesindustrien, det er ikke, man kan kalde det, på skolerne, fordi man kan lære pille, rode og rage med sådan en lille skiderik her. Man kan lære rigtig meget, man kan lære at programmere, og man kan lære at lave sine egne robotter og alt muligt fancy noget. Og selvfølgelig kan vi også programmere til den fra Apples platform. Den koster $35, og den kan købes i Danmark, blandt andet på noget, der hedder raspberrypi.dk. Hvad lige præcis computeren alene koster, det ved jeg ikke, for jeg har nemlig købt et startsæt. Og der skal vi også lige se på, hvad der ellers er i den pakke her. Kommer billedet, det kom lige der, upti. Altså, i pakken, der var der en Raspberry Pi. Så er der også et HDMI-kabel. Og det skal vi selvfølgelig bruge for at få den her lille computer her op på en skærm, så vi kan se, hvad der sker. Så er der også et SD-kort på 16 GB, og den indeholder et komplet operativsystem, Linux-baseret operativsystem, lige til at stikke i computeren der, og så kan man starte den, og så er den faktisk lige til at bruge. Der er selvfølgelig på nettet tonsvis af projekter, der er bygget med alle mulige forskellige distributioner af Linux, som kan køre på en Raspberry Pi. Men du kan altså få et komplet operativsystem leveret direkte på den her lille skiderik her. Det er ikke meget større end en fingernegl. Operativsystem, det er altså en lille smule fantastisk, synes jeg. Og så er der også i pakken en strømforsyning af det. Sådan en computer skal selvfølgelig have strøm, og Raspberry Pi er kendt for, at den skal have en stabil strømforsyning. Så den kan man selvfølgelig lige så godt også købe med den officielle Raspberry Pi strømforsyning. Og sidst og ikke mindst, så er der også en æske, altså en lille æske, officiel Raspberry Pi indbygningskabinet, så man kan bygge computeren ind i sådan en lille kasse her. Og som sagt, det er jo ikke meget at gøre. Vi kan lige prøve at samle det her. Det er altså de samlede ting. Der er sådan en startpakke til 649 kroner fra raspberrypi.dk. Men som sagt, det er jo ikke et Apple-produkt. Nej, det er det ikke. Men jeg har allerede et projekt, jeg skal bruge det til.
fordi jeg rigtig gerne vil kæde mine Apple-produkter sammen med et ikke-Apple-produkt. Og det vil jeg fortælle om lige her. Der står der en gammel printer, en gammel Oki USB laserprinter, som I nok kan se, så bliver den ikke rigtig brugt. Den er gemt. Den bliver brugt som tøjstativ og smykkestativ, fordi der er sgu altid for meget rod omkring en. Den printer kunne jeg godt tænke mig at gøre til en airplay printer. Den her printer her, den skal gøres til en airplay printer via en lille sådan en Raspberry Pi eller en lille minicomputer, som vi skal bygge. Så det er min plan, så den stadigvæk kan komme i drift og blive brugt sammen med et postsystem på en iPhone. Så altså, det første projekt, som vi går i gang med den her lille fætter her på bidblog, den her lille fætter, det er at få en gammel USB laserprinter til at kunne køre som en trådløs printer med airPrint, så jeg kan skrive ud på den direkte fra min iPhone. Jeg har tidligere talt om, at der skulle laves sådan et postprojekt, og det kommer også på bidblog. Men det her kunne være et eksempel, hvor man kunne skrive en kvittering ud fra sin postbaserede iPhone direkte til printeren. En gammel printer, man har stående foran. Så det er altså det første projekt, jeg vil gå i gang med den her lille fætter her på bidblog. Og jeg har absolut ingen erfaring i at rode med dem her. Jeg er helt grøn, så det kommer til at foregå på den måde, at jeg livestreamer, så du kan se alle de dummerter og bummerter, jeg laver med den her lille skiderik her. Og det kan du forhåbentlig lære rigtig meget af. Så hvis du har lyst til at lege med på Raspberry Pi, bygge en airPrint server direkte på sådan et lille... Jeg kan lige prøve at lukke den op. Sådan her. Sådan en lille printkort her. Jeg må indrømme, jeg har rodet med computer i mange år, men jeg er stadigvæk dybt fascineret af det, at det kan lade sig gøre. Nu skal jeg lige have skiftet over på den her. Prøv lige at se, hvor lille det er. Du får altså en LAN-port og 4 USB 2-porte her. Og det er en hel computer med HDMI-udgang og lydudgang, og der er grafikchip på, og der er en ARM-processor, som jo er den samme processor, der sidder i, eller den samme processor, som iPhone er bygget op af. Og så sidder der de her porte herovre, som er dybt interessante, fordi det er sådan nogle IO-porte, og det er dem, man simpelthen kan kontrollere alverdens husprodukter. Det skal nok blive spændende at programmere til den. Og så på bagsiden har vi så SD-kort læseren herude i siden, hvor operativsystemet kommer til at ligge på. Så det skal nok blive spændende og meget sjovt. Så lige for at rumme det op til sidst igen. Hvis du vil være med til det her, så livestreamer jeg, hvordan jeg bygger en airPrint server med Raspberry Pi, og der kommer også andre spændende projekter, hvor vi programmerer det her lille $35 kort her til at kunne løse forskellige opgaver direkte fra din iPhone. Så det bliver spændende ting i 2017. Rigtig glædelig baghjul, og have et fantastisk godt nytår. Vi ses i 2017. Hej.